Velkommen til Danskernes Akademi. I dag skal det handle om jordens største økosystem. Det er et økosystem, de færreste er så altså kendskab til, for det er den dybe havbund, og den er udelukkende befolket af mikroorganismer, der er så små, at vi ikke kan se dem med det blotte øje. Jorden er en blå planet, hvor oceaner dækker en stor del af dens overflade. Det erkender man nok nemmest, hvis man tager et kig, ikke på jordens forside, men på jordens bagside. Der kan man se, at verdenshavene dækker 70 procent af jordoverfladen. Det gennemsnitlige dybde i verdenshavene er 3-4 kilometer. Det er så dybt, at solens stråler aldrig rammer havbunden. Det gør havbunden til et meget ekstremt miljø, i det, at den henlægger i konstant mørke. Der er et kolossalt tryk på grund af de store havdybder. Der er koldt. Der er ildfrit bare nogle ganske få centimeter nede i havbunden. Og så er den meget næringsfattig. Her kan I se et billede af havbunden. Det lys, I kan se, det skyldes ikke sollyset. Det skyldes derimod det lys, der bliver sendt ud fra den undervandsbåd, som jeg sidder i og tager billedet. Billedet er taget på 2 km dybde, og her kan man virkelig se, hvor gold havbunden kan virke. At havbunden er et gold sted, fik man mistanke om ved et ufrivilligt eksperiment tilbage i 60'erne. På det tidspunkt sank sankt undervandsbåden Alvin, som I ser her, og her sagde dens moderskib Atlantis, da Alvin var ved at blive søsat. Der var tre besætningsmedlemmer ombord. De nåede heldigvis alle sammen at hoppe ud, inden undervandsbåden sank, men deres madpakke blev tilbage i undervandsbåden. Den, under, den madpakke lå nede i undervandsbåden på bunden af havet på to km. dybt i 11 måneder, indtil det endelig lykkedes at få hejst Alvin op igen. Da man kiggede på madpakken, der blev man meget overrasket, for man så, hvad I ser på billedet her, en næsten intakt pølsesandwich. Det vil sige, at det her organiske materiale det har ligget på bunden af havet i 11 måneder, og det er stort set ikke blevet nedbrudt. Og det bekræftede folk i deres tro på, at havbunden var et godt levested. Rent faktisk så konkluderede en række forskere tilbage i 1973, at havbunden var karakteriseret ved en ubetydelig mikrobiel aktivitet. Den var basalt set at betragte som et kæmpestort køleskab, hvor der næsten ikke foregik nogen aktivitet. Den opfattelse blev heldigvis ændret i 1985, for da i gang satte man et stort internationalt forskningsprojekt, Ocean Drilling Program, der gik ud på at bore ned i havbunden og tage prøver op til biologiske undersøgelser. Helt essentielt for det forskningsprojekt var boreskibet Joydus Resolution, som I ser her. Boreskibet er stadigvæk aktivt. Flere af mine kollegaer har haft den fornøjelse at være på togt med det. Og centralt på boreskibet kan I se boretårnet her. For det boretårn, der kan man samle stålrør af 10 meters længde, som man borer ned igennem. Joydes kan operere på adskillige kilometers vanddybde, så det er rigtig mange stålrør, der skal samles, for at man kan nå ned til havoverfladen. Når man når havoverfladen, jamen så begynder man at bore. Det foregår med et borehoved, som vi ser her. Så man borer ned i havbunden, putter man flere og flere stålrør i toppen, og således kan man bore dybere og dybere ned. Når man når ned til en dybde, hvor man gerne vil have taget en prøve, så kan man fra midten af borehovedet udsende en 10 meter lang stålrør, hvor i man kan opsamle en havbundsprøve. Det er selvfølgelig helt essentielt, at havbundsprøven bliver opsamlet under forhold, hvor den ikke bliver forurenet med havvand. Man bruger havvand dels til at skylle det, den havbunds væk, som man borer ned igennem, og dels også til at køle borehovedet, så der er masser af havvand, selv dybt ned i sedimentet, hvor man borer. Måden hvorpå man kan kontrollere, at man ikke får en forurening med havvand, det er, at i det øjeblik, at den centrale havbundskerne opsamler, bliver udløst, så vil der samtidig blive udløst en række sporstoffer, som man efterfølgende kan analysere for, når man kommer hjem i laboratoriet. Hvis man finder de sporstoffer i sine prøver, jamen så ved man, at de var blevet forurenet med havvand, og så dur de selvfølgelig ikke til vores analyser. Da man i 80'erne fik taget de første prøver fra sådan nogle havbundskerner her, og fik kigget på dem i mikroskopet, gjorde man en chokerende opdagelse. Der var nemlig masser af liv, der var masser af mikrobielle celler i prøverne. Og det man så var et billede, noget lignende det, I kan se her. Her har vi taget en havbundsprøve, og så har vi farvet alle de mikrobielle celler der er i, med en farve, der binder sig til deres arvemateriale, og så lyser op. Og som I kan se på billedet, så kan I se en række lysende prikker, og det er alle sammen mikroorganismer. De er ikke særlig store. De er kun en tusindedel af en millimeter lange. Men der er mange af dem. Og det var en vigtig opdagelse. Hvad er det så for nogle mikroorganismer, vi finder dernede? Jamen sandheden er, at det ved vi ikke præcist. Men vi ved dog, at mikroorganismerne er de såkaldte prokaryoter. Prokaryoter er enten bakterier eller arkæer. Bakterier og arkæer de ligner hinanden af morfologi. De ser nogenlunde ens ud og er nogenlunde lige store kan se et billede af dem her, igen med en længde på omkring en tusindedel af en millimeter, det vil sige en mymeter. Og det samme gør sig gældende for arkæerne. Hvis man kigger på deres bestanddele, deres byggesten, deres afmateriale, så er bakterier og arkæer dog fuldstændig forskellige. De er lige så forskellige, som vi er forskellige for en gærsvamp. Da man nu havde fundet mikroorganismer i, de dybe, i, de dybe, i den dybe havbund, så begyndte man at lede efter dem mere systematisk. Man fik taget prøver på en lang række forskellige geografiske lokaliteter og en lang, række en lang række forskellige dybder i havbunden. Hvad I kan se på grafen her, er dybde i havbunden og så antallet af mikrobielle celler, man har talt i havbundskernerne. Og dybden strækker sig fra 1 cm og helt ned til 1 km dybde. Og hver enkelt røde prik på den her figur, det repræsenterer en tælling, hvor der sidder en mikrobiolog ved mikroskopet og talt antallet af lysende prikker i en havbundsprøve. Og det, I kan se, det er, at selv i de allerdybeste havbundsprøver, som man har analyseret, der finder man stadig en masse celler. En million per kubikcentimeter. Vel at bemærke, så falder antallet af mikrobielle celler med cirka en faktor 1000 fra overfladen, af havbunden til den dybeste del af havbunden. Men man finder stadig mikroorganismerne dernede. Hvis man prøver at regne ud, hvor mange mikroorganismer findes der med dybden i havbunden, og hvor meget havbund findes der på jorden, så kan man regne ud, hvor mange mikrobielle celler findes der begravet i havbunden på jorden. Og hvis man gør det, så når man et astronomisk antal 10 i 30. mikrobielle celler findes begravet i havbunden på jorden. Og det er et astronomisk antal. Det kan vi se, hvis man sammenligner det med antallet af stjerner i universet. Der er kun 10 i 25. næsten en million gange mindre. Det her antal mikrobielle celler, der findes i havbunden, det er 100 gange flere end antallet af mikrobielle celler, der findes i verdenshaven og på landjorden til sammen. De udgør simpelthen 10-30 procent af den samlede levende biomasse på jorden. Erkendelsen af, at havbunden er jordens største økosystem, og den udelukkende er befolket med mikrobielt liv, har affødt et helt nyt forskningsfelt, nemlig marin mikrobiologi. Og det er et forskningsfelt i en enorm udvikling. Og det til trods for, at det er meget tidskrævende og ressourcekrævende, at opnå prøver fra den dybe havbund. Til gengæld så er den dybe havbund næsten fuldstændig udforsket, og den enorme mikrobielle biomasse, der findes der, rejser en række meget vigtige spørgsmål. For eksempel er havbundens mikroorganismer levende? Hvad lever de af? Hvem er de? Og har deres tilstedeværelse nogen betydning for os på overfladen af jorden? Et af de første spørgsmål af de levende blev faktisk først besvaret sidste år af en japansk forskergruppe. De tog nogle havbundsprøver fra 200 meters dybde nede i havbunden, og så fodrede de mikroorganismerne deri med nogle næringsstoffer, som de havde mærket med nogle stabile isotoper. Optagelsen af sådan nogle isotoper i mikroorganismerne det kan man måle. Og det kan man måle med et instrument, som I ser her på billedet, en nanosekundær ionmassespektrometer. Nano relaterer bestemt ikke til størrelsen på instrumentet. Det relaterer til gengæld til, at instrumentet kan måle optagelsen med meget stor præcision i en enkelt celle. Resultaterne, som den japanske forskergruppe fik ud af det, det var sådan nogle, som vi ser på billedet her. I kan se en lang række celler. Bemærk skaleringen hernede. Hver enkelt celle er igen, ligesom de celler, vi har set tidligere billeder af, er omkring 1-2 mm lange. Og hver enkelt celle er markeret med et nummer. De celler, der kunne optage næringsstofferne, som der blev tilsat, de er røde. Og hvis man kigger på cellerne, så kan man se, at næsten hver eneste celle er rød. Det var selvfølgelig ikke kun én prøve, forskerne analyserede. De analyserede en hel række prøver, og de nåede den erkendelse, at omkring 80 procent af de celler, der er dybt begravet i havbunden, rent faktisk er i live. Så nu ved vi, at de er i live. Så må vi jo også spørge os selv, jamen, hvad lever de så af dernede? For at kunne besvare det spørgsmål, så skal vi vide, hvordan havbunden dannes. Og det vil jeg lige bruge lidt et par minutter til at fortælle jer om. Se, her ser vi et billede af oceanet og havbunden. Og havbunden den dannes ovenpå en basaltisk havbundsskorpe. Den basaltiske havbundsskorpe er i konstant bevægelse, fordi den bliver hele tiden dannet fra nogle midt-oceaniske bjergkæder, og så bevæger den sig ind mod kontinenterne, hvor den til sidst bliver begravet under kontinenterne. Dens bevægelse er meget, meget langsom. Det er kun få centimeter per år, den bevæger sig. Det er nogenlunde samme med med, med vores negle vokser men som havbunden, som på et transportbånd, bliver flyttet hen over havbundens skorpen, jamen, så bliver der aflejret døde alger, dødt zooplankton og mineralkorn ovenpå den. Og det er sådan, havbunden opbygges. Nogle af de her døde alger og de døde dyr, der drysser ned gennem vandsøjlen, de vil blive nedbrudt allerede i vandsøjlen. Men andre af dem vil rent faktisk nå havbunden. Når de når havbunden, vil nogle af dem blive nedbrudt til koldioxid, som igen bliver frigivet til vandsøjlen. Men nogle andre af dem vil blive begravet. Det vil sige, at havbunden den vokser i størrelse for hvert år. Hvert år bliver der aflejret lidt mere, end der bliver nedbrudt. Så den øverste del af havbunden den er ganske ung, hvorimod den nederste del af havbunden blev dannet i fortiden. Det gør, at hvis vi kigger på vores graf her, som jeg viste tidligere, over dybde i havbunden fra 1 cm til 1 km, og så antallet af celler i hver eneste dybde, hvis man går ind og kigger på, hvilken alder har havbunden i den dybde, hvor cellerne optræder, så kan man se, at der findes faktisk et ganske stort antal celler, der optræder i havbund, der blev dannet for op til 10 millioner år siden. Det vil sige, at de mikroorganismer, der lever i den dybde i havbunden, de skal leve af det samme stof, som de har tygget på i 10 millioner år. Og hvordan det kan lade sig gøre, det ved vi endnu ikke, og det er noget af det, vi arbejder på. Vi har dog nogle idéer om, hvordan det kan lade sig gøre. Så mikroorganismerne i den dybe havbund, de overlever altså på en meget gammel madpakke. Og måden, hvorved de overlever, det er ved at have en meget lav stofskifterate. En så lav stofskifterate, at det rykker ved vores idé om, hvad der er grænserne for liv på jorden. Hvis man kigger på den graf her, så kan man se stofskifteraten per celle for mikroorganismer, hvor vi har kigget på stofskifteraten for mikroorganismer, der lever ved overfladen af jorden, det vil sige i sø og i havvand, og så for mikroorganismer, der lever dybt i havbunden. Da stofskifteraten kan afhænge af temperaturen, så er vi selvfølgelig også temperaturen med som en parameter. Det, man kan se det er, at mikroorganismerne, der lever i sø- og havvand, det vil sige ved overfladen, de har en stofskifterate, der er 1000-10.000 gange højere end stofskifteraten for mikroorganismer, der lever dybt nede i havbunden. Man kan omregne en stofskifterate til en generationstid, det vil sige, hvor lang tid er en celle om at dele sig, om at vokse. Og hvor mikroorganismer, der lever i søer og i havvand, typisk er en uge til en time om at vokse, om at dele sig, jamen så er mikroorganismer, der lever dybt i havbunden, mellem 100 til 10.000 -10 år om at dele sig. Og hvordan de bare kan ligge og vente på i årtusinder på at få lov til at samle energi nok til at dele sig, det har vi endnu ingen idé om. Jeg kan sige at til sammenligning, så deler de e i celler vi har i vores tarme, så en gang hver 20. minut. Så nu ved vi, at havbundens mikroorganismer er levende vi ved, hvad de lever af. De lever af den madpakke, de har haft med ned fra begyndelsen af, da havbunden blev dannet. Men hvem er de så? Typisk i klassisk mikrobiologi, når man vil vide, hvad en mikroorganisme foretager sig, når man vil kende til en mikroorganisme, jamen så isolerer man den i en renkultur, og i renkulturen kan man så studere, hvilke temperaturer de vokser godt ved, hvilke næringsstoffer, de kan lide at spise osv. Klassisk mikrobiologi er altså baseret på isolering og dyrkning af mikroorganismer. Hvis jeg skulle basere min forskerkarriere på at dyrke en mikroorganisme med en generationstid på 10.000 år, så ville jeg ikke nå langt. Så det vil sige, at de her klassiske mikrobiologiske metoder, dem kan vi ikke bruge til at undersøge livet i den dybe undergrund. I stedet for, så må vi basere os på dyrknings uafhængige metoder dyrkningsuafhængige metoder, de baserer sig på DNA. Så når vi, hvad vi tit gør, tager ud på Aarhus Bugt, henter en søjle op fra havbunden med vores store gravitationsspor. Den her, den slipper vi i havoverfladen, og så synker den ellers ned med den her 11 meter lange stålrør og kan hente en kerne op. Fra 3 meter dybde i kernen, for eksempel, det, er for cirka, det svarer til sediment, der er 3.000 år gammelt der kan vi tage en kubikcentimeter ud, og så kan vi isolere alt arvematerialet fra de millioner af celler, der findes i den kubikcentimeter sediment. Fra det arvemateriale, der kan vi så opformere genetiske markører, og ved at sammenligne de genetiske markører, vi finder i prøven med hinanden, og med genetiske markører fra kendte mikroorganismer, vi har i vores databaser, jamen så kan vi sige noget om artsrigdommen og slægtskabet af de mikroorganismer, vi finder i vores prøve. Desværre så viser det sig typisk, at de mikroorganismer, vi finder, de er ikke nær beslægtet med noget, vi kender. Så det lærer vi ikke så meget af. Noget, vi dog lærer ved at gøre det, det er, at der er en enorm mikrobiel artsrigdom i havbunden. Hvad I ser i den her graf, det er en analyse af 30.000 genetiske markører, og så prøver vi at estimere, hvor mange hvor mange arter repræsenterer de 30.000 markører. Og det viser sig, at de rent faktisk repræsenterer op til 4.000 forskellige arter og mikroorganismer. Og hvordan de kan leve sammen, og hvem af dem, der betyder meget for funktionen af økosystemet i havbunden, og hvilke nogen, der betyder mindre, det ved vi ikke. Det er noget af det, vi prøver at finde ud af. Og en måde, man kan finde ud af, hvad en mikroorganisme foretager sig, det er ved at kigge på den genom. Det er sådan, at alle organismers stofskifte i høj grad er dikteret af, hvilke gener de koder, og dermed hvilke processer de kan udføre. Vi kan tage en enkelt mikroorganisme, så kan vi isolere den, dens arvemateriale, opformere det og segmentere det, og ved så at kigge på, hvilke gener er kodet i dens arvemateriale, så kan vi prøve rekonstruere den stofskifte. Det lyder simpelt i teorien. I praksis er det svært, for det er meget svært at isolere rent fysisk en enkelt mikroorganisme, typisk kun af et par mikrometer størrelse. Der er dog måder at gøre det på. Den måde, vi har benyttet os af, den hedder fluorescence assisted cell sorting på engelsk. Og det er, består basalt set af, at man har en tynd vandstråle, som man sender igennem en laser. Hver gang laseren detekterer en enkelt celle, så den kunne lede vandstrømmen over et rør med den enkelte celle. På den måde så kan man sortere enkelte celler fra havbunden over i sådan en plade, som vi ser her, der består af 384 individuelle brønde med et meget lille volumen. Vi kan således sortere 384 forskellige celler over i de her brønde. Deri kan vi opformere deres arvemateriale og sekventere det, og derigennem lære noget om, hvilke stofskiftetyper kunne de have. Det bringer mig til en opsummering af min snak her i dag. For det første, livet i den dybe havbund, det består af ukendte typer af mikroorganismer, men der er mange af dem. De udgør 10-30% af jordens levende biomasse. Mikroorganismerne, der lever i havbunden, de er udsat for en ekstrem energibegrænsning, og livsvilkårene dernede er fundamentalt forskellige fra de livsvilkår, der optræder på jordoverfladen. Vi tror, at mikroorganismerne har en afbørende betydning for mængden af dødt organisk materiale, der bliver begravet permanent i havbunden. Og det igen kan påvirke den kemiske balance på jorden. Den dybe havbund er altså betragtet som et udforsket kontinent med en masse ukendte mikroorganismer med ukendte egenskaber, og det gør geomikrobiologien til et superspændende forskningsfelt.